I en række programmer kigger vi inden for hos Danmission i Svenstrup. En hel villa kan du få en genbrug. Du kan både blive konfirmeret, og du kan blive gift ved nogenlunde leveringsdygtig i det hele. Her i sidste afsnit skal Johnny og Henning igen arbejde sammen. Altså når klokken er 17, så kan vi ikke fordrage hinanden. Det er vist godt nok. Så kigger vi ind hos tøjdamerne. Vi bliver ikke arbejdsløse i hvert fald. Og så skal vi hjem til Else. Goddag. Og det lille bord er fra genbrug. Og alle småtingene. Og se alle hendes genbrugsting. Omkring 50% af alt, hvad jeg ejer, det er genbrug. Og så handler det om det omfattende tyveri, der sker i butikken. Ja, der går det med varerne. Ja, men jeg kunne bare lige se. Jeg skal lige prøve at høre, om han skal have hjælp. Butiksleder Johnny spotter en kunde i nød. Skal du have hjælp til et eller andet? Skal jeg hjælp til et eller andet her? Det er en mærkelig hjælp, jeg skal have. Okay, nej, der er ikke noget, der er mærkeligt. Jeg har købt den her. Ja. Og det er jo godt nok, at jeg købte den. Den er 32. Ja. Og i deres lejlighed, eller de bruger sådan en, der er kun 22. Så vil du gerne have savlet et stykke af den? Ja, hvis I kunne det. Ja, det finder jeg da lige, jeg har det, en. Det er jo bare den nemme, for jeg kan prøve at se, om jeg kan have noget i bilen, når de er 10 cm. Det er jo dejligt. Alt mulig mand Henning bliver tilkaldt. Du kan godt lige at save over hele tiden. Kan du ikke hjælpe manden med at save 10 cm af den der? Hvorfor har han 10 cm af den der? Kan vi så skrue den fra hinanden her? Det kan vi lige så godt gøre, hvis du har noget at skrue sammen. Den er bare skruet sammen med ind i de der ærne, ikke? I riberen. Det kan være over. Så kan jeg omrykke nemmere herinde. Ja, det er også det, jeg siger. Ja, det var det, du sagde. Straks er Johnny og Henning efter hinanden. Så ser vi i riberne op. Ja. Vi var i stedet for at snakke så meget, så kom ud og hente den sav. Jamen, på den anden side set, der stod vel skilden ad, fordi jeg skal have slæbet alle dem her. Okay. Det er noget nemmere, hvis den er fra hinanden. Ja. Lige nok, det er jeg prøver at fortælle før, men det er der ikke, det er der ikke noget, der vil høre på. Jo, jo. Der er en lille skruemaskine, der fra hinanden. Det er super. Godt. Det er godt. Fedt, det klarer han for dig, så. Ja, det er godt. Det er godt. Arh, det kan ikke tage mange minutter, det der. Han er jo elektrificeret. Ikke godt, Nussen? Nu laver holde dig ulykker igen. Jeg laver aldrig ulykker, Nussen. Det ved du godt. Der er ingen tvivl om, at de bygger sig. Det er det her, vi kalder samarbejde. Det er det rigtigt, man vil sige på den måde, ja. Nå. Der tror vi skal igennem samarbejdsudvalget. Dem har vi nedlagt, det ved du godt. Der kom ikke noget godt ud af det. Du skal lige have de andre der først. Nussen. Hvor? Der. Hvor er det spørgsmål? Ja. Nej, den er sgu op, der så ud, som den sad, ikke? Nej, jeg mente bare. Det var ikke godt, det der. Så fik han mig. Er det dig, der jammer dig så, eller er det bogmaskinen? Altså, når klokken er 17, så kan vi ikke fordrage hinanden. Det er det, jeg håber aldrig, at jeg går i kirke sammen. Det rammer alvor. Det er også Nussen. Jo. Tøj fylder meget her hos Danmission. Grete og de andre tøjdamer har masser at give sig til. Nu er mig, der, det er børnetøj, så bliver jeg ned den herinde. Det går strygende. Vi har simpelthen så meget tøj. Vi har også mange kunder, men vi er for lidt personale. Men det klager de jo nok over i næsten alle genbrugsbutikker. Men vores stativer, de er da godt fyldt op nu her. Så der er noget at komme efter. Og så prøver vi jo sådan at hænge det en lille smule i størrelsesordner, så folk ikke skal det hele igennem for at finde noget. Grete kan lide at være her. Det er hyggeligt, ellers var jeg her, ikke? Altså, for 10 år siden bestemte jeg, at alle ulykker, de skulle nok komme af sig selv, så jeg skulle kun beskæftige mig med det, jeg synes, der var sjovt. Sådan er det. Vi har også socialt hyggeligt herude. Nu skal jeg finde ud af, hvor den fine kjole, den skal hænge inde. Men de kunne godt bruge lidt flere hænder. Vi er jo sådan set ikke mere end 4 fast i tøj. Og vi var på en udflugt. Der var vi nede i Danmissions genbrugsbutik i Horsens. Og der havde de tingene hængt op i størrelsesorden. Vi har så for store piger, og ellers så hænger det jo bare sådan. Og så spurgte vi jo så, hvor mange de var. Deres butik var ikke en tredjedel af vores. Jamen, de var 16.
så kunne vi jo godt forstå, at de kunne have det sådan. De lange ærmer, de hænger her, og de korte ærmer derovre. Du kan bare se sådan et par flotte herreskjorter. Dem finder du da ikke mange steder. Grete er for at være til nytte. Jeg skal ikke passe børnebørn mere. Min yngste er 21. Og jeg er vant til at gå på arbejde. Og så stopper jeg, da jeg er 67, og så tænker jeg, nå, skulle jeg jo få tiden til at gå med. Så. Og så startede de herude. Jeg tænker, at jeg godt lov at komme en formiddag om ugen. Og nu er jeg her så næsten to gange om ugen, og indimellem om lørdagen også. For vi er jo nødt til at hjælpe sad. Derfor er jeg herude, og så også fordi vi har det socialt godt. Det er ikke sådan specielt, at fordi det er en Danmission. Altså, havde det været Blå Kors, da jeg startede dengang, så var det blevet dem. Og så kan jeg godt lide, at det går til et godt formål og overskud. Henning er ved at være færdig med ribben. Var det dig, der skulle hjælpe? Ja. Er det nede i møblerne? Det er det, ja. Jamen, så går vi derned og kigger. Johnny hjælper kunder. Den der? Jamen, en 50'er. Ja, tak. Den vil vi gerne have. Den vil du gerne have. Så har du lidt at få tiden til at gå med. Det har jeg, ja. Kan du klare det, eller? Nå. I genbrugsbutik hjælper de gerne deres kunder. Men der er også rigtig mange kunder, der hjælper sig selv. Op til flere gange om ugen, måske ikke lige helt dagligt, men næsten. Der kommer folk ind, og de går ned i skoene, vores sko, og sætter deres gamle sko, og så tager de et par nye på, og så spacerer de simpelthen stille og roligt ud i butikken. Og det har vi ikke mulighed for at se. Det har vi ikke, medmindre at vi har set, at de har gjort det. Eller der kommer en anden kunde og fortæller os, at den der person har lige... Men vi finder mange gamle sko dernede, og lige sådan i tøj, så går klapvognen, barnevognen, kommer ind og flytter barnet over i en anden. Der kan du se. Derfor er der videoovervågning overalt. Der er 16 kameraer, har vi på. Tre udenfor, og så har vi resten herinde. Der sidder et lige derhen. Der sidder et derovre. Nede i hjørnerne, der er så meget, du tror, det er løgn. Og alle folk siger, altså folk kan stå og sige, at man kan da ikke synge så lavt. Selvom det er en genbrugsforretning, der er forholdsvis billig, og hvor overskuddet går til at hjælpe fattige, er der mange, der snyder og stjæler. Jeg havde så sent som i går et ægtepar, der sad herinde. Og vi tænker ikke sådan på dem. De sidder nede mellem møblerne med en masse varer. Og det var først, da de står og betaler, så siger jeg lige pludselig en pris på et stykke møbel, så siger jeg, at den pris der, den er ikke rigtig. Ja, det var der også, der er prismærket, så sagde nej. Fordi den vare, jeg lige blev vasket af, og den gruppe varer, der står der, de er slet ikke prismærket, sagde. Dem har du selv siddet prismærket. Nej, det havde de ikke. Men kameraerne, de viste altså noget andet. Der er de siddet og prismærket en masse varer. Hvor de har fået prisen fra, det fatter vi ikke. De må være gået rundt i butikken og tage det andre varer. Ja. Og så ikke når så spiller de op ved kassen, du ved, og råber højt, og ligesom om, at det er også der er nogle lagbander, ikke? Og så forsøger vi jo ikke skabe nogen episode, vel? Så de fik desværre varerne til den pris. Johnny har masser af tyverihistorier i ærmet. Vi havde en episode, hvor vi havde en dame og en mand. Og det var en lørdag, hvor de gik og lurede ind i forretningen. Og vi havde lige fået en stor, flot Jørgen Vindblad ind, som kostede mange. Vi har faktisk fundet den på nettet. Hvis vi tager den dyreste pris, vi har fundet, den kostede 9.000. Og den havde vi lige sat ud til opvaskemaskinen, og vi kunne ikke blive enige om, hvad vi skulle sætte den ind, så vi mente, vi lod den stå. Så kommer en medarbejderne, der var gået på timer, så siger han, du var hurtigt, I fik solgt den lysestag. Så sagde jeg, vi har sgu ikke solgt lysestag. Det har I da, sagde han, jeg har lige set en mand, der går ud af døren med den. Så sagde jeg, det er fandme ikke rigtigt. Så røg vi ud og kiggede, den var sgu væk, og så en og kiggede på kameraet, han var kørt. Og så kunne vi se, hvordan ham konen, de stod og holdt øje med dørene, og hvor vi var hele tiden. Og de var ude på lageret tre gange.
måtte afbryde de to af gangene, fordi der kom vi for tæt på, og så skyndte de så smutte ind igen. Ikke? Men tre gange lykkedes det for ham at få fat i den der. Vi har anmeldt rigtig mange til politiet, men der sker ikke noget. Politiet synes sgu mange gange, det er synd, og vi får også nogle gange den der, ja, men hvad pokker, det er jo noget, I har fået. Ja. Vi bruger det rigtig meget til, når vi sidder herinde og spiser, så kan vi især holde øje med kassen. Hvis der skulle ske et eller andet op, er der et røveri eller et eller andet, så vi kan komme hen til undsætning. Ikke? Også, og hun står ikke alene. Det er det, vi bruger det allermest til. Selvfølgelig kan vi se, hvis der er nogen, der stjæler mig som regel, så er det først bagefter, og så er det for sent, og så kan vi ikke finde folk. Der er lusket personer af samme grund, og butikken store knive låst inde. Sådan. For en sikkerheds skyld. Vi havde faktisk en sjov episode for nogle måneder siden, at der kom en ung mand ind, der var halvfuld. Og vel i vores knivskab også ligesom her, så sagde jeg til ham, at det kunne han ikke få lov til, fordi han var for fuld. Han blev så sur og lavede lidt ballade, og så bad jeg ham om at forlade butikken. Så gik han herfra hen i Fakta og røvede den. Og der slog han nogen ned hen i forretningen. Det var helt op, altså det var i fjernsynet også. Ikke? Der var en kunde, der havde været her med et barn, som var gået derhen for at handle, da han så kom og røver det. Hun kom så her dagen efter, og så siger hun, jeg synes lige, du skal vide det. Det var godt, du afviste ham, for han gik lige derhen og lavede røveri, og det han skulle have brugt kniven til. Goddag. Alt, hvad der står der og i vindueskarmen og hen over reolen, det er alt sammen genbrug. Else, der styrer kunstafdelingen, går meget op i genbrug. Bordet her og det der tabretten og hele det der tableau der, det er også genbrug. Gulvtæppet fra genbrug. Her hjemme hos hende. Den lampe derovre er fra genbrug. Er der over alt ting, der har fået en chance til. Tæpperne og puderne er fra genbrug. Den lampe er fra genbrug. En del af billederne er genbrug. Ikke dem alle sammen. Jeg gættede også på, at det måtte være en jorden, og da jeg kom tættere på, så viste det sig jo, at det var rigtigt. Der var en lille, lille bitte revne nede i det ene hjørne, men jeg var jo lykkelig for, at jeg kunne få den store, flotte jordenplakat så billigt i sådan en forholdsvis god ramme. Det her bord med seks stole, det købte jeg som noget af det første. Det har kostet 1.300 kroner, og det er jo... Det er jo ikke bare en almindelig træmstol til sommerhuset. Det er jo virkelig en solid stol med et flot design. Det er jo først og fremmest en slags næstekærlighed, der driver mig, fordi jeg gerne vil være med til at hjælpe Danmission med at hjælpe ud i den store verden. Men der er også nogle mere selviske motiver i det, fordi jeg kan godt lide at komme afsted og møde nogle mennesker, de folk, jeg arbejder sammen med, de kunder, jeg møder i butikken. I tøjafdelingen er der masser at lave. Vi fire, vi skal prøve at se, om vi kan mosle os igennem alt det, der er der. Og når vi kommer til her to gange om ugen, så er det fyldt op ned, så vi når aldrig at komme i gang med de buer. Så har vi også noget dernede for enden. Det kommer vi slet ikke i gang med. Det bliver bare fyldt ovenpå og ovenpå og ovenpå, ja. Når vi får taget en pose dernede fra. Så det ligger lige så stille og bliver retro-tøj, det ligger der. Vi bliver ikke arbejdsløse i hvert fald. Ja. Vi har så mange cowboybukser, så nu sætter vi dem til en 10'er, nogle af dem. Og kommer de ind på stativ derinde. Og så håber vi, får solgt dem alle sammen ret hurtigt. Åse er blevet lukket herned for Grete. Hun synes, at jeg trængte til at komme ud blandt andre mennesker. Så derfor gør jeg det. Ja, jeg er jo med hende hele tiden. Vi har været gamle nabokoner. Og hun er også, jeg er jo lidt med mig. Ja, det sker. Så de her, de er jo beskidt. Dem kan vi jo ikke sende ind. Vi skal have nogle 30 kroner, hvis der er nogen dernede. 10 kroner, der er det snart heller ikke flere af. Jeg er lidt i tvivl om, hvad skal det koste, for ellers sætter vi jo sådan set nogenlunde selv priserne. Så diskuterer vi det jo lidt. Nå, hvad synes du, og hvad tror du? Og sådan, og hvis ikke det bliver solgt, så kan vi altid prise det ned. Det er vores valgsprog herude. Og Grete har lukket flere til. Vi to, vi kender så hinanden. Og
så går jeg stavgang om mandagen. Og der sad jeg og sagde, at vi mangler sådan. Så de to andre, der er i tøj, det er faktisk nogen fra stavgang, som så er kommet herud. Så det er dejligt. Jeg er egen frivillig, og jeg hygger mig også, når jeg er her. Så det er dejligt. Jeg har nogle gode kollegaer her. Herretøj tror jeg faktisk, vi sælger mest af. Jeg tror, at damer de er mere kritiske. Men de kunne godt tænke sig, der var lidt flere, der ville være med. Jeg tror generelt, hvis du går ind til de andre genbrugsbutikker, og jeg snakker der samtidig med nogle af dem, der er de andre steder, de mangler personale alle steder. Det bliver vist godt nok. Må jeg lige smutte forbi dig? Ja, må du gerne. Tak skal du have. Vi skulle ned til den dame hernede. Goddag. Du skulle have lidt hjælp til et gulvtæppe. Det er temmelig stort. Det er 3x4 meter, ja. Og det er rigtig flot. Og det er en god kvalitet. Det er tyrkisk tæppe. 450. Vi må lige prøve at lade ligge lidt, og så må vi hjem og måle. Ja, ja. Vi kan have det, fordi det er rigtig flot tæppe. Det er det. Men det gør I bare, ikke også? Ja, tak for det. Ja, velbekomme. Jeg arbejder hårdt i dag, så vi skal have lidt faste lavnsboller. Det er blevet tid til kaffepause. Den der er i hvert fald sviske. Ja, den var sådan set fin, den her. Ja, og så var det på tilbud. Her bliver det seneste tyveri vendt. Ja, det er jo det, I har haft indbrud igen, eller nogen, der har rendt med noget. Ej, det er bare udskuddet. Ja, der er været net. De kom klokken lige lidt over 4, og de var færdige, da klokken var... Jamen, det tog 1,5 time for dem. Så længe mange gange rendte de frem og tilbage. Så skal I jo ikke sortere i det. Nej. Selv i tøjcontaineren var de op og roede helt ned i tøjcontaineren. Ikke hvordan de har båret sad. De har en sti med, og de sat. Og så kravlede de op på stien og så ind i tøjcontaineren. Nogle, der bor et eller andet sted deroppe bagi, fordi de gik væk med varerne, og så kom de tilbage igen. Det gjorde de jo ikke, hvor mange gange. Det tog 1,5 time for dem. Så havde de fået det, de skulle have. Men vi har fine billeder af dem, så... Johnny har det hele på sin computer. Det er jo folk, der kommer og sætter det ind, efter vi er lukket. Og så er der simpelthen nogen, der kommer. De har simpelthen nogle faste ruter, næsten, hvor de kører, og ser, om der er noget. Og så rydder de det, hvis der er noget, de kan bruge. Det der står, så er det ved at tømme den container, der står heromme bag. Hende der er her, hende har jeg set før her. Ja, der går det med varerne. Tyvene er ikke ked af det. Og det sørgelige ved det, det er jo, kan se. De er jo fine at gennemkende. Det kan ikke betale sig. Vi har prøvet det så mange gange og anmeldt, at der bliver ikke gjort noget. Ud af alle dem, politiet har været og hente og alt muligt, der er ikke sket noget. Så var der en dag, hvor jeg blev simpelthen træt og lagde en af dem på Facebook. Og så den person lagde sag mod mig, og så reagerede på tiden, så kom det her, at der var lagt sag mod mig, og jeg skulle dit og datten, ikke? Men hun trak sig sagen tilbage, så der skete ikke noget. De var bare rundt, og hun slæver. Hun har været der et par gange der. Nu går de så om bagi. Vi skal have flyttet den der container, der står, så vi skal have den her om at stå, så vi kan få den med i billedet. Det er jo sørgeligt, ikke? Det der billede har jeg lagt på Facebook, der hvor du så, de gik væk fra, så der bagfra. Altså, vi vidste selvfølgelig, at der ville ske noget, der ville lave sådan et skur. Det er vi godt klar over, ikke også? Altså, men vi vil ikke undvære det, for vi får mange gode varer, men det er jo trist, der er nogen, der bliver ved, og det er de samme, der kommer. Og nogle gange kan jeg så se, at de kommer simpelthen kørende i bil, og så smutter de lige ind. Og så tager de det, de skal, og så kører de igen. Og det er klokken 2 om natten, og klokken 3 om natten, og klokken 4. Og du ser alle de varer, der står der, dem rydder hun fuldstændig. Hun tager også det der. Hun rydder næsten det hele ugen, plus alt det tøj. En 6-7 sække tøj. Så det er jo ikke til eget forbrug. Der er andet her i livet,
en genbrug. Er der? Ja, det er der for nogen af os, Johnny. Okay. Herinde, uden undtagelse, alle billeder er fra genbrug. De har alle sammen det der tænksomme og drømmende blik. Og det passer så godt inde i et soveværelse. Alle reoler og skuffer der fik jeg inde i Svenstrup for 800 kroner. Else fra kunstafdelingen har fundet mange gode ting. En ekstra garderobe, hvor jeg har overtøj og frakker og sådan de tungere ting. Og alt det, du kan se her, det er også genbrug. Jeg kan godt lide at skifte ud og forandre tingene hjemme hos mig selv. Og der finder jeg tit nogle nye spændende ting. Og det lille bord er fra genbrug. Og alle småtingene, faktisk, jeg vil tro, at omkring 50% af alt, hvad jeg ejer, det er genbrug. Både møbler, kunst, tøj, bøger, køkkenting. Det, altså 50%, det tror jeg ikke er overdrevet. Helt utroligt at finde sådan en til 1200 kroner. Hendes bedste fund er lædersofaen. Fra Stovby. Når man kigger ned i den, så kan man se, at den er ikke ret meget brugt. Den er i meget fin stand. Jamen, da jeg så kom hjem, så gik jeg ind og googlede på Stovby sofaer og fandt lige nøjagtigt den her model. 26.000 kroner. Hele det skab bliver det igen. Og Else kan godt lide jagten. Alt, hvad du ser her, undtagen fadet her, det er også genbrug. Det er jo også det, der motiverer mig for at arbejde sådan et sted. Jeg finder hele tiden de fineste ting og sager, som jeg selv kan få billigt, og som er anderledes. Jamen, vi skal ind og have fat i flagstængerne. Her i efteråret, der faldt flagene ned. De var gået i stykker. Der er kæft, mand. Kom, sko. Vi slutter med Johnny og Henny, der skal ordne flagstængerne. De driller hinanden som sædvanligt. Det håndværksmæssige, det er sådan lidt. Jan, siger du hvad? Sætter bare den lås i der. Hvad så nu, når du ikke er færdig? Skal jeg stå her og vente på dig? Jeg har jo en nøgle her, du godt kunne have brugt, i stedet for bare at stå og kigge. Nej, jeg er kajthånde. Der er ikke nogen selvsnøgle, der passer til mig. Det ved du godt. Det er arbejdslederfunktionen, hva'? Imens de har lidt på hinanden, siger vi farvel til Danmission her i Svenstrup. Som vi har hørt tidligere, er det en genbrugsbutik, der tænder flere penge ind til organisationen end de fleste. Og specielt i porcelæn går det godt. Den og møbler med møblerne halter lidt bagefter. Det er den her, der har overtaget magten. Hvis vi kan sige det på den måde. Det er cirka 500.000. Det er meget. Vi kan fiske den ud der. Nu var den. Så skal du bare se, hvor vi driller. Så gør vi bare sådan, så rykker vi bare bare sådan her. Så skal prøve at se lige om lidt, så hopper han hen. Nej. Så får du fandme lov at kravle det op selv. Vi har også set, at der er masser af ting at sælge. Så Tom, nu må du godt arbejde. De henter en masse på genbrugspladsen. Ja. Alle borgerne, de kommer med ting, som de synes, der er for godt at smide ud. Og så kan de så sætte her. Helvede. Og så har de også en masse på fjernlageret. Det nytter ikke. Vi tager resten med ind, når du har tømt liften. Det hjælper ikke på den mere derinde nu. Et selv kom ind, han kan løbe med ham. Det var det. Og var lavet kælgeknude der. Men hvad fanden? Jeg er sgu da helt rundt på gulvet lige pludselig. Og hold ved der. Så skal vi råbe på nøv for bladet. Så spaghetti. Så stod lige op, og han sat fast deroppe. Ja. Det er du bedre til, fordi du var et som mig på sten, så faldt du ikke så hurtigt igennem jorden. Det er fordi, jeg får havregryn om morgenen. Du. Og de fleste frivillige er her, fordi så sker der noget. Jeg gik på efterløn for 5 år siden, og så fandt jeg ud af, at tiden blev for lang, og jeg har energi. Jamen, det er fordi, jeg altid været vild med loppemarkedet, og så har jeg sagt, når jeg var færdig med at arbejde en gang, så skulle jeg arbejde i en genbrugsbutik.
synes jeg godt kunne få tid til at lave lidt sådan socialt, og så også for så giver jeg også penge til et godt formål. Min lidenskab, det er jo så de her alt hvad der kommer ind af kunst her, det synes jeg er utrolig spændende. Hej, kom her. Hvad siger du? Det kan du gøre bagefter. Det kan du gøre nogle gange, du har tegnet at lave. Hvad er en anden? Du er hundsom med mig, du gør. Ja, det er også nødvendigt. Ja. Du rykker jo forkert igennem, mand. Men nu, prøv nu. Det er sgu dig, der har stået bunden i gamle fjols. Nej, det skal jeg igennem her jo. Ja. Skal han jo også, for det er for, at du kan komme den der op. Slip nu. Rigtigt. Slip. Ja. Man har så meget derhjemme, man ved, hvor man skal gøre sager. Så kunne lige så godt gå hen og gå og lave noget i stedet for at lave andre steder. Jo, det betyder, at man snakker med nogle andre mennesker, ikke? Som er jævnaldrende. Jeg kan godt lide at komme ud og så lave sådan noget som det her. Det synes jeg er meget fedt. I stedet for at sidde derhjemme, så bliver man sur, gammel og knæven, som man siger, ikke? Altså, og her der kommer jeg ud, jeg møder en masse mennesker. Men pas lige på, at der kører biler derude. Op til flagets top. Det går godt i butikken, selvom Johnny mener, at der er brug for langt flere frivillige. Altså en butik i den størrelse her, hvis den skal køre helt, som man siger, så skal vi være cirka 90 mand. Det skal vi være. Det har de andre butikker i den størrelse, og så råber de stadigvæk på flere folk. Og her er vi omkring 32-33. Mere væk. Altså, har du ikke fået det flag op endnu? Hva? Har du ikke fået det op endnu? Jeg skal lige have det til at holde ved her. Og her er vi omkring 32-33. Mere væk. Ja, det er fordi, at du ikke var her til at hjælpe mig. Jeg har fået lavet en bøj. Hvad fanden er det for noget, du har fået lavet? Ja, nej. Sådan her. Er det godt nok, musen? Du har taget brillerne forkert på. Men det er også lige mig, for den bruger kun på syns skyld, jo. Der er i hvert fald ikke nogen tvivl om. Så? At de hygger sig. Nej, de er ikke spændt ordentligt til. Her i Danmissions genbrugsbutik i Svenstrup. Jamen, nussen. Det var også dig, der gjorde det. Få nu den der hæng på. Og så alt det der med alt det der. Få nu den der. Du bliver ved på den måde, og så har jeg sagt til dig, så elsker jeg dig ikke mere. Det er så mange, der har sagt til mig. Stop! Jamen, nussen der. Hvad har du brugt lavet? Jamen, du kunne jo sætte den ind i her, ikke også? Du kan ikke, hvor du har lavet. Men det kan da ikke passe, at man skal fortælle folk to gange. Nej, har du noget klip med?